Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen, hvor vi i dag skal spille Smaller Life. Og det er et custom map, som er helt nyt. Eller, det vil så sige, det er semi-nyt. For jeg lavede nemlig lidt den fejl. Det er gamble, man aldrig må gøre, når man finder et godt map. Det er simpelthen at vente med at spille det. For så spiller alle andre det i mellemtiden. Dog har jeg undladt at se alle videoer med det, så jeg er ikke blevet spoilet overhovedet. Og jeg håber, at hvis det er, at I har set nogen andre spille det, at I så også har lyst til at se mig spille det. Og ellers, så kan det være, at I ikke har set nogen spille det. Og så er det perfekt, fordi så skal jeg til at spille det lige nu. Og jeg tror, at det er et kanon godt map. Det hedder Smaller Life, og det går simpelthen ud på, at vi har et halvt hjerte, og så er det en blanding mellem et parkour map og et CTM map, så et Complete Demonement map. Og jeg kan se, at vi har en bog med en liste over ting, vi skal gøre i level 1. Så vi skal reparere en jukebox, og så har vi ellers nogle forskellige farver. Vi skal fange en kanin, vi skal stoppe slime-invasionen, vi skal op i træet, og vi skal dykke ned under vandet i en hemmelig grotte. Okay, så det er simpelthen planen. Og her foran mig, der har jeg nogle pressure plates med nogle forskellige farver. Vi har rød, vi har grøn, og vi har blå. Og jeg går ud fra, at vi skal trykke i den rigtige rækkefølge, før vi reparerer jukeboxen. Så vi mangler lidt den gule umiddelbart, men jeg tror godt, jeg kan trykke. Hvis der jeg trykker rød, blå og grøn. Og så tror jeg bare, når jeg finder den gule, så skal jeg bare trykke på den. Måske er det det, jeg skal gøre. Men vi har simpelthen et hul herover, hvor der jeg kan hoppe ned. Og jeg tror, det her starter levelet. Og som I kan se, Smaller Life hedder det jo selvfølgelig, fordi jeg er utrolig lille i forhold til resten af mappet. I kan se en kæmpe stort findes bag mig. Det her skulle forestille en kæmpe stor stige. Kæmpe stor jukebox dernede under. Kæmpe store stykker cobblestone. Altså generelt bare kæmpe stort hus. Alt er kæmpe stort i det her map. Og man skal virkelig passe på, fordi vi har... Oj, men I skulle hen på den anden side. Går jeg sgu derhen, hvis der skal hoppe videre måske? Det kan vi lige se på bagefter. Jeg tror, at jeg kan kravle op fra jorden af, så det er ikke noget stort problem. Faster way. Nå, okay, det er så at komme op igen. Yes. Jamen, super duper. Og det dør man af, hvis man gør sådan her. Okay, jeg tror måske, jeg skal ind og lande på stigen, hvis jeg gør det der igen. Det er nok smartest. Men jeg fik en achievement, så det hele var ikke spildt, at jeg mistede et liv der. Jeg mistede også et liv lige da jeg kom ind, der blev jeg bare dræbt instant af de af sådan nogle effekter. Så ja, det er derfor, jeg allerede har mistet to liv. Nu ligner jeg sådan en kæmpe stor noob. Skal vi lige prøve at stoppe her og se, hvad der er? Åh, der er bare et vindue. Men vi kan komme videre derhen og hen til jukeboxen. Og så jeg tror også, vi kan komme ned i den. Det ligner i hvert fald, at den var hul oppefra. Nå, men lad os lige prøve at gå ud og lige tjekke omgivelserne først, hvad det er, vi har med at gøre. Er du sindssygt, hvor føler man sig så lille, ikke? Må jeg se, en kæmpe dør, det her er. Smaller Life, der står der også. Det ser perfekt ud. Okay, så vi har kaninen herover. Det er den, vi skal fange. Åh, oh, diamond block. Fang den lille kaninus. Før den hopper igen. Hvor skal jeg fange den henne? Altså, jeg føler, jeg har fanget den nu. Skal jeg bruge et eller andet på den her diamond block, måske? Okay, jeg tror, vi venter med kaninusen. Vi fik så noteblokken til at starte måske. Det kan godt være, man skal gøre dem i rækkefølge. Ja, det tror jeg lidt, at man skal. For herover der er endnu en... ja, den her gang er det så godt nok en guldblok. Men der er heller ikke noget pressure plate på, eller nogen knap på, eller hvad det er, der skal være. Og jeg kan ikke rigtig lige se, hvordan jeg skal komme derop ellers. Så jeg tror, jeg skal tage dem i rækkefølge, så vi skal nok ind i huset igen. Og droppe ned i jukeboxen, tror jeg. Lad os se på det. Ja, okay, så vi har stige herned. Nå, okay, så er der forskellige farver hernede. Okay, så det kan godt være, de der pressure plates i starten ikke gjorde noget som helst, da de bare var for at snyde mig. Okay, men lad os se. Så vi har rød, vi har blå, vi har grøn og vi har gul. Rød, blå, grøn, gul. Nå, nej, vent, så de ændrer sig. Okay, så det gælder, om vi skal have dem i den rækkefølge. Så skal vi se. Nå. Yes, super, det var bare det. Så står den og spiller en fin lille melodi. Og er den så... Vi kan ikke se, om den er klaret herinde. Men så er der spørgsmålet, om vi kan gå ud igen og fange den lille Ninus. Ej, det mener de simpelthen ikke, vel? Skal jeg gå hele vejen derhen for at gå ned, for at gå ud der? Der må da så godt lige have... Vent lige, jeg kan gå udenfor. Nej, vent lige, det kan jeg ikke. Okay, nevermind. Jeg troede lige, jeg kunne gå ud, der var åbenbart barrier blocks. Men nej, det kunne være fedt nok, hvis der lige var noget kopbøb eller sådan et eller andet, jeg kunne lande i. Bare lige sådan, så jeg ikke skulle hele vejen rundt om. Ej, det er også det tidligere bokser. Der er stadig ikke rigtig noget herude.
Okay, der havde jeg lidt håbet på, at der ville være en eller anden oven på den her, jeg sådan kunne aktivere. Det kan jo være, jeg skal op igen måske, og så bruge de pressure plates, der var deroppe. Nu kan se, det var en diamond block, så den er blå. Så kan det være, jeg skal op og trykke på den blå. Jeg føler ikke, at jeg er blevet... Nå, men det er han knap. Okay, no mat. Jeg er idiot. Jeg skulle bare holde øje med mit inventory. Jeg skulle til at sige, jeg føler ikke, jeg er blevet instrueret nok. Men jeg skal selvfølgelig bare bruge hjernen. Boop. Sådan der. Nå, vent lige, så har vi en lille kanin, der skal fanges. Sådan der. Det giver meget bedre mening, ikke? Okay, lille Ninus. Stå stille. Stå stille, blev der sagt. Hvordan fanger jeg den? Skal jeg bare... Vent, jeg fangede den? Nej, jeg fangede den ikke. Okay, Ninus. Skal jeg slå dig? Nu slår jeg dig. Jeg slog Ninus lige i alle. Men jeg overlevede heldigvis. Eller jeg fik knappen, hedder det. Så jeg gjorde det rigtigt. Okay, og jeg fik speedboost. Jeg skulle lige til at klage over, at jeg nemlig ikke kunne løbe hurtigt, så det tog en evighed at komme rundt. Så det er fantastisk. Til gengæld så kan jeg så klage over, hvorfor jeg nu sidder fast herinde. Ingenting. Ja, jeg er blevet fanget. Ja, det er uheldigt. Det er rigtig uheldigt, det vi har gang i. Jamen, en slash kill måske, hvis man kan det. Ja. Ja. Super. Oh god. Jeg er en helt. Jeg kom lige til at løbe en lille bitte smule ud over den der. Men jeg kunne heldigvis komme hen, fordi jeg har det her speed ned. Nå, men hvad så er det næste på programmet? Det er, at vi skal stoppe slime-infestionen. Det er ikke et ord på dansk. Invasionen. Hvor er den henne? Er det også heroppe, tror vi? Der er bare sådan en knap. Ja, okay, det er der. Så den er her. Så slimes. Dø mere. Og jeg skal virkelig blive ramt af dem her. De store slimes, dem skal jeg ikke blive ramt af, fordi jeg har kun et halvt hjerte. Jeg tror, de små slimes, det er de meget, ikke? De kæler bare med mig. Ja, ja. De tilbeder mig bare som deres konge. Det er sådan lidt synd at slå dem ihjel, når det er, de så godt kan lide mig. De bare kommer her og giver mig et dejligt kram. Der smadrer jeg dem bare oven i hovedet, altså. Men sådan der. De er døde. Og en knap mere. Okay, så er det lige at finde ud af, hvor der er, jeg skal placere... Nej, vent lige. Kan jeg hoppe her? Nej. Jeg troede lige, jeg kunne få et speedboost af det der. Så skal vi finde et nyt sted til en ny knap, og denne gang der sidder vi altså ikke fast et eller andet dumt sted. Vi skal lige passe på det her græs. Det er meget farligt. Man kan blive fanget. Der er umiddelbart ikke rigtig nogen knap hernede. Og jeg tænkte lige, at jeg kunne bruge græsset måske til at parkour op på, men det tror jeg ikke, at jeg kan. Nå. Ja, okay, jeg skulle lige til at sige, at jeg kan nok komme derop, og så er der sikkert en knap. Men jeg tror, jeg skal derop, og så falde ned på slimet, og så hoppe hen. Haha. Ja. Ej, det er flot. Så bruger jeg sådan lige stigen til at klatre op i stedet for at bruge den knap der. Jeg er dygtig. Nå, lad os se, om vi kan være lige så dygtige, hvis da vi hopper hernede. Jejo. Nej. Fjua. Jeg skulle lige til at sige, det havde været en ærgerlig måde at dø på. Men omvendt, det kunne have været det federe, fordi jeg havde spawnet deroppe i starten igen, hvis det var, jeg bare havde været død. Men nu bruger vi bare knappen i stedet for, ikke? Se, det er meget smartere. Flyve stille og roligt op. Denne gang er vi helt inde ved stigen. Sådan, så hvis det er, at det går galt, og det gør det, så kan vi lige lande herinde. Upti. Okay, så lige tage et hop også, tror jeg er smart, når der vi hopper ned her. Sådan der. Og land. Hold space inde. Aldrig noget med shift. Det skal man passe på med. Og så er vi ellers oppe ved træhuset. Checkpoint. Super dejligt. Kan vi komme ind? Det kan vi også. Og vi kan løbe. Altid noget med at kramme hjørnerne. Håb på, der ikke er noget slap, der mangler herude. Fordi hvis der man løber ind i midten, så kommer jeg bare til at løbe ud over kanten. Så skal man aldrig gøre. Det er farligt. Men det var langt skal vi... Øj, what? Vi skal løbe langt. Okay. Jeg ved bare, han troller, og der på et eller andet tidspunkt er et hul. Nope. Ingen huller. Okay, pas på i slutningen også. Og ud. Okay, der var vi rimelig heldige, tror jeg. Nu tager jeg altså lige den her speed af. Bare lige sådan, så når der er huller ned igennem her, der har man ikke lyst til at falde ned. Vel? Fordi vi har kun halv hjerte, så vi kan ikke engang klare... 4 blokke, så er vi altså færdige. Men vi skal finde en måde at komme op i træet på. Eller vent, er vi oppe i træet nu? Nej, jeg tror vi skal helt op i træet, ikke? Vi skal helt op i toppen. Oh god. Ja, det var fedt. Det var ikke lige det, jeg prøvede på. Jeg skulle altså lige til at give et update om, at jeg muligvis har misset et eller andet. For jeg kunne ikke rigtig lige finde ud af med vind. Oh god, hvis jeg havde død der, jeg havde godt. Jeg kunne ikke rigtig lige finde en vej op. Jeg ved ikke, om jeg misser et eller andet åbenlyst, men... Det er svært. Ja, jeg er lidt i tvivl. Okay, det kan godt være, vi lige skal prøve bare at gå til det næste. Det kan godt være, vi allerede er oppe i træet. Jeg tænkte bare, at jeg skulle helt oppe på toppen, ikke? Men jeg kan ikke lige finde, der er ikke sådan nogen blok, der bare skiller sig. Jeg gjorde det igen. Yeah.
Jeg gjorde det igen. Det er dumt jo, det er dumt. Der er bare ikke nogen blok, der lige skiller sig ud deroppe. Synes jeg. Så kan jeg ikke lige finde den, det er vores skin af. Okay, nu prøver vi bare lige at gå ned i den hemmelige grotte først, ikke? For jeg har nemlig en knap, jeg kan tage med. Så hvis det er mange knap, jeg skal bruge, så kan jeg vel bare klare den her først, og så kan jeg gå tilbage og klare den anden bagefter, tænker jeg. Oh god, vi skal have masser af fart på, når vi skal dernede. Okay, det er meget vigtigt, at vi lige skynder os så meget som overhovedet muligt. For vi har altså ikke råd til at drukne, når vi ikke har mere liv, end vi har. Fordi bare en af de der enkelte drukne ting, de ser altså bare druk, og så er jeg død. Så det gælder næsten om at klare den flawless, og jeg er allerede stødt ind i de to ting. Der er heller ikke nogen luftting undervejs, vel? Nej. Tredje gang er lykkens gang. Lad os se. Det kan også godt være, der er sådan en luftting undervejs, så jeg bare misser den. Ja, for vi når det heller ikke denne gang. Nej. Okay, der var vi endnu længere fra. Okay, jeg tror ikke, man skal stå på bunden. Det er man langsomt af. Jeg tror, man skal svømme. Okay, lad os lige prøve at dykke ned og se, om der er noget, jeg misser. Om der er et lufthul et eller andet sted. Nej. Nu kommer jeg til at dø igen, for jeg kan ikke nå op til overfladen. Jeg kan ikke ud fra, at der er nogen her. Nej, heller ikke nogen sådan indenunder. Nej. Okay, så jeg tror enten bare, det gælder om at komme rigtig hurtigt igennem, eller også, så er der et eller andet, jeg skal op og hente det træ der, som gør, at jeg kan dykke bedre under vand. Hvad ved jeg, det kunne godt være, der er en water breathing potion eller sådan et eller andet. Men ja, så må jeg gå op i træet igen og se, om jeg kan lide, hvis der ikke klarer den nu. Nu prøver jeg lige at se. Der har vi i hvert fald ikke været nede og ramme jorden. Der er stadig tre af de der bobler. 2, 1. Okay, jeg kommer igennem der. Okay, så det handler bare om at være hurtig. Godt lapis. Level 2. Jeg har muligvis nyt. Jeg ved ikke, om jeg klarede den der at gå op i træet godt nok. Men vi er i hvert fald vel... Vent. Jeg tror måske, man skulle gå op i træet og så hoppe ned i vandet, så man fik mere fart på ned igennem vandet, så man kunne komme hurtigere igennem den der grotte, så man ikke druknede. Jeg kom igennem den alligevel, så gæt snydt. Dumme spil. Level nummer 2. Hvad skal vi klare her? Vi har en glass bottle. Vi skal fede cauldron. Vi skal blende cauldron. Vi skal be on the brewing stand. Og kill all the potions. In the enchanting table. Okay. Det sidste giver ikke nogen mening. Men jo, måske hvis der er sådan nogle ting, der har potions på hovedet, måske. Nå, lad os gå ud og kigge på det. Vi kan lige starte med den her cauldron. Så der har vi en lille cauldron med vand i, og en kæmpe cauldron uden vand i. Blend. Okay, men det var først nummer 2. Vi skulle først lige fylde med vand. Hvordan gør vi det? Jeg kommer i hvert fald til at tage vand ud af den her. Hvilket er måske dumt. Skal jeg prøve at drikke det? Oh nej. Men hvis der er, tømmer den helt måske. Et eller andet siger mig, at det der skulle jeg aldrig gøre. Det var rigtig dumt. Men nu er det gjort. Nu er det gjort noget, ikke? Nu er vi startet. Sådan. Vi er indes. Måske. Eller så gjorde vi... Okay, det skulle man jo så ikke gøre. Eller en helt galt. Yep, vi gjorde et eller helt galt. NP for at smadre dit map, Mr. Mapmaker. Sig Gamer Pro. Tror nok lige ikke, du er lige så pro som mig til at smadre maps. Jeg er en idiot. Godt. Det man skulle have gjort, det var, man skulle have taget vandet deropfra, putte det ind i den cauldron. Fordi jeg har løbet rundt her i flere timer nu, prøv at finde ud af, hvad det var, jeg skulle. Jeg kunne komme hen nogle steder, og jeg har også luret en anden ting i mellemtiden. Alt det her, det er en kæmpe model af den her lille miniatyrmodel herinde. Så det har jeg fundet ud af. Jeg tror nok, vi har lært noget i dag, ikke? Jeg ved ikke, om det var det med første map også. Det var det sikkert. Jeg lagde ikke mærke til det. Men problemet er bare lige nu, at der er ikke mere vand her. Jeg har ikke kunne finde mere vand, så jeg tror, jeg bliver nødt til at spawne mig noget vand ind. Også fordi... Den eneste grund til, at jeg bare drak det til at starte med, det var fordi, jeg regnede ikke med, at man faktisk kunne putte det i cauldron igen. Jeg synes, jeg testede det i en anden version her for ikke så lang tid siden, og der virkede det ikke. Men det kan godt være, at jeg må huske forkert. Det har jeg jo nok gjort. Så det er lidt et problem, det her. Jeg tror ikke, der er nogen måde at fylde den her på igen. Så vi må lige kalde på en kær ven. En dejlig ven af mig, der spiller maps. Game mode fien, som lige kan fyre vand ind i den der raus. Og så game mode 2, så vi kan smadre noget igen. Og så er det vist meningen, at man tager vand her, ikke? Og nu skal jeg se.
Jeg tror også nok lige, at jeg er blevet langt klogere end den gamle Saki, der bare drak det. Jeg havde lige sådan en formodning om, fordi jeg ikke kunne putte det i den der cold drink, eller det troede jeg inde i mit hoved, at jeg ikke kunne gøre igen. Så tænkte jeg, hvis jeg nu drikker det, så kan det være, at det rører igennem systemet. Så nu kan se, der er kommet vand, fordi der er lidt smule vand i miniatyrmodellen derinde. Men så havde jeg fornemmelsen af, eller formodning af, at hvis det var, at jeg nu bare drak det, og det kom igennem systemet, så kunne det være, at jeg tissede det ud igen, ned i, det er nu færre, hvad det der, ned i cauldronen. Men jeg skulle virkelig pisses igennem, ikke? For at fylde den der, så jeg ved ikke lige som sådan, hvad jeg tænkte på. Det var nok ikke det smarteste i hele verden. Men nu skal I se, hvad der til gengæld er smart. Det er, at jeg lige kommer videre nu. Bum, den er tom. Og skal vi bare lige fylde i herinde. Ej, hvor er det irriterende med den stige her. Jeg har lyst til at hoppe af den hele tiden, men jeg ved bare, at jeg dør igen. Sådan der. Nu tror jeg, den er fyldt. Og så er det op og tryk på blend-knappen, tror jeg, ikke? Skal vi se, var det ikke... Jo, det var nummer 2. Sådan der, den er fyldt. Vi kan gå ned og bade i den, hvis det er det, vi har lyst til. Det er det, jeg slap af til, sikkert, så jeg kan komme op igen. Vi trykker blend. Og, okay, så sker der ting og sager her. Og der skulle jeg nok være klar til at hoppe. Jeg er klar til at hoppe. Jeg troede lidt, det var sådan en, der fjernede sig, når det var den, når det var, man skulle hoppe. Jeg troede kun, der var en blok imellem. Jeg skal være bedre til at se efter, og lade være med bare tro. Man skal ikke tro, man skal vide. Tro er noget, man gør i kirken, som man siger. Nu hopper vi herud. Så hopper vi derud. Prøv at se, så var der kun en imellem, så jeg så rigtig første gang. Jeg så bare ikke helt rigtig. Nå, vi klatrer op her, og så har jeg på fornemmelsen, at vi skal ned på den tjerne table der. Det kan egentlig godt være, at vi skal hoppe direkte derhen måske. Ej, nu prøver vi at klatre op her og se, hvad der er heroppe. Hvad var næste på programmet? Det var... Be on the proving stand. Okay, det vil jeg gerne. Nå, så er der en kiste derovre. Røg, der er også en grotte, vi skal ind i på et tidspunkt. Det er fedt. Men det er den hopper. Nej, det er det ikke. Det er en grotte. Hopla. Sådan der. Døde ikke. Tag kisten. Der er ikke en knap. Sådan der. Nå, okay, der står også, hvad den skal placeres på. Okay, så den skal placeres på en guldblok. Den er sikkert inde i... Men hvordan kommer jeg ned herfra? Nej, det mener de ikke. Jeg skal ikke hoppe ned til min død igen. Det er sket for mange gange. Men var der ikke en stige her udenpå? Det er svært at se herfra. Jeg tror, der er en stige lige dernede på den blok der. Så hvis jeg nu hopper herfra, og så lander derude måske. Nej. Jo, der var en stige, men det var ikke det bedste hop, nogen nogensinde har lavet. Der var sikkert også en eller anden måde med nogle slimeblocks eller sådan noget, ikke? Fordi ellers så har mapmakeren her. Jeg forstår ikke, hvorfor han kun har 0 døde. Det giver jo ikke nogen mening overhovedet. Hvis det er, han har skulle lave det der svære hop, tænker jeg på. Nå, nu tror jeg bare, vi kan klatre ned her. Nej, det kan vi ikke. Se, det er uheldigt det her, ikke? Hvor er det sådan lige, vi skal guldblok. Nå, det kan være, der er guldblok her måske. Nej, det er kun uld. Med mindre der er en... Nej, der kan ikke være en guldblok hen på den anden side, kan der det? Det tror jeg ikke, der er. Okay, vi skal finde en måde at komme derned på uskat. Vendelig. Her kan jeg måske, hvis der jeg hopper ud og så ind på stigen. Det virker bare ikke sikkert, vel? Jeg skal måske fire mig ned ved bogreolen her. Der er et eller andet åbenlys, jeg misser lige nu, har jeg på fornemmelsen. Men hvad? Nå, jeg kan måske hoppe derfra og derud på bogen. Hvor langt er der det? Der er langt, ser det umiddelbart ud som om. Der er... Nej, det tror jeg godt, jeg kan. Hvis der ikke er nogen... Hvis den ikke går nogen blok op. Men det gør den. Den går en op, ikke? Nej, det gør den ikke. Okay, det kan jeg godt. Okay, det kunne jeg ikke. Det er selvfølgelig også fordi, jeg misser min fjering. Jeg glemmer lige at bruge den. Jeg tror måske, jeg skal bruge den til bare at løbe hurtigt. Og så... Sådan der. Okay, det var det nemmeste hop, jeg nogensinde har taget, jo. Nemt. Og så skal vi klatre ned. Nå, så kunne man sikkert hoppe fra proving stand og tilbage igen. Næh, fordi der var en blok højere. Jeg ved det ikke. Vi skal herind, og så skulle vi over... Vi skulle kill all the potions in the enchanting table. Super. Spawner der så nede hernede? Der er en emmet blok, så vi skal ud igen. Åh, der er en guld blok. Boop. Potions. Ja, så er de her. Okay. En af gangen. Stille og roligt. Ned med den.
smide med den. Her der tænker jeg godt, han kunne have været lidt mere kreativ, ikke? Lige at putte forskellige potions op på hovedet, og så fedt, jeg døde en potion. Nå, jeg fik også et svær. Men ej, hvor føltes det ned at blive dræbt af en potion. Men så kunne det være sådan, hvis det var, man nu dræbte en night vision potion, ikke? Altså en, der havde night vision potion på hovedet, så fik man selv night vision. Og hvis man var, det var, man dræbte poison, så fik man selv poison. Det er så lige meget, når man kun har et halvt hjerte, ikke? Men I forstår, hvad jeg mener. Det kunne da være sjovt. Nu er der stadig tre live, tror jeg. To herovre. Ned med den. Når man one-shotter med træsværet. Hvorfor er det, jeg ikke rammer den potion? Jeg tror måske, det er fordi, jeg regner med, at der står en zombie nedenunder, jeg skal slå på. Og så slår jeg på den, i stedet for bare at slå direkte på potionen. Okay, den gang spammer jeg så lidt. Sådan der. Jeg tror, spam-klik er smartere, fordi så lige så snart jeg bare i nærheden af at ramme noget, så dør den. Sådan. De er døde. Giv mig ting. Jeg fik en diamond block. Fedt. Can be placed on block of emerald. Nå. Så kan jeg komme op igen. Og så får jeg en knap. Can be placed on lapis block. Det var ind i starten. Det kan jeg huske. Okay, kan jeg komme ned her? Hvis der havde været en barrier block der og hoppet ned og død, ikke? Jeg havde været død. Det havde jeg ikke gjort noget godt ved mit humør. Så havde jeg været på 19 død. Men jeg havde været hurtigt tilbage igen, kunne man have sagt. Nu trykker vi bare på den knap, og så kommer vi videre. Level 3. Der er en ovn, der brænder med intet i. Det er magi. Ja, det er et magisk level, det her. Det er bare sådan en eller anden form for grotte. Vi har en ovn, vi har en crafting table. Alt det gode der. Vi må have en bog. Hvor er der en bog? Der er Elytra-shard. Det vil vi gerne. Men hvor er der en bog? Der er en bog. Giv mig den. Level 3. Sammen 6 Elytra-shards og en Nexus. Craft an Elytra. Kill all the spiders. Og lapis lazuli. Oh. Okay. Jamen, den er forholdsvis lige til. Der er kun tre ting, vi skal. Vi skal ud og samle 6 af de der shards til at starte med. Vi har allerede en enkelt. Det går perfekt. Der er en kæmpe torch. Der er emmet derop. Og så skal vi hen til lapis og nakke edderkopper på et tidspunkt. Det kan vi også godt, men vi skal bruge den her speed-ting, så er det nemmere. Sådan der. De der quad-jumps, de er nemlig super nemme, når man har så meget speed her. Og så er der et shard der, to shard der. Der er sindssygt... Nå, det er en crafting recipe. Så to shards og en nexus. Og så får vi ellers bare vingerne. Det er lidt fedt. Så er der en ovn, der brænder. Ellers skal man ikke træde på. Det kunne jeg sagt mig selv. Den er jo varm. Den er varm. Hold det væk fra ovnen. Nej. Ja, det er uheldigt. Man skal ikke være for meget i luft med den her heller. Fordi, men det kan godt være, at jeg skal bruge den, når jeg kommer herud. Ja, for den er dårlig til de korte hop. Men den er god til de lange her. Så den der. Okay, så ikke noget med at træde på ovnen. Og så, vi har en lapisblok derovre. Der skal nok passere sådan en knap på et tidspunkt, ikke? Den skal vi lige holde i mente til, når vi skal bruge den. Der er noget, vi kan hoppe på der. Men der kan vi ikke komme op endnu. Endnu et shard. Okay, ikke mere den her vej. Okay, jeg tror, vi skal herop. Hvordan? Sådan skal vi kunne komme derop. Jeg fandt en stige i stedet for. Meget smartere. Og Nexus. Okay, så vi mangler kun en enkel af de her. Og den er... Der er knap. Hvis jeg var blevet skubbet ned der, det kunne have gået helt galt. Kan jeg komme tilbage igen der? Det kan jeg. Den er lige her. Upti. Okay, så vi skal bruge, eller vi har crafting recipe'en også, så vi skal bare bruge et crafting table. Og der er enten det kæmpe store crafting table, så kan jeg lige simpelthen klikke på det. Det ville være lidt fedt. Men jeg tror, vi skal tilbage igen og, ja, vi skal nok bruge det normale. Vi kan bruge det, der er lidt mere i vores størrelse, ikke? Okay, vi kommer heldigvis tilbage igen, så det er ikke helt skidt. Så herover, bupti, 6 af dem. Jeg troede, de har manglet en. 6 af dem, og så får vi... Wait a minute. Gjorde jeg det der for hurtigt, så vi ikke fik... Jeg skal bruge en elytra. Giv mig den. Har han udlagt mappet igen? Det er sket før, kan man sige. Men jeg tror, jeg skal flyve derfra derhen, ikke? Så man kan komme derhen. Det er rigtig uheldigt, det vi har gang i, tænker jeg. Fordi... Ja... Ja, det er lidt nederen. Ups. Så smadrede vi simpelthen lige hans map igen. Det havde han nok ikke regnet med, hva? To gange i en video. Ja, Sick Gamer Pro, du skal virkelig noob-proof dit map noget mere. Ellers så vader jeg direkte ind i altfælderne. Det man åbenbart skulle have gjort. Nu har jeg været inde og læse. Og man skulle åbenbart have placeret dem ned her.
på det store Crescent Table, så skulle man have droppet den. Men jeg tænkte, man kunne højreklikke på det eller sådan noget. Det kunne man ikke. Derfor brugte jeg det andet, og selvfølgelig så crafter man det bare ind til endnu en af de her fireballs, halløj. Så vi kalder endnu en gang på den trofaste Game Mode Fee, og giver os et par vinger. Sådan der. Og så tror vi snart lige, at vi kan komme op og flyve. Og nu bør vi ikke dø af fall damage mere. Det kommer jeg sikkert til et par gange, ikke? Men den eneste gang, det er, at jeg er ved at falde ned nu, så kan jeg bare hurtigt trykke på space. Og så dør jeg aldrig igen af fall damage. Så det her, det kommer nok til at blive min sidste død. Jeg kommer nok til at ende med 21 døde. Ja, hvem skulle jo tro det? Ikke mig. Jeg tror også ikke på det. Jeg tror, jeg kommer til at dø flere gange. Nu vil vi se, jeg finder en knap, og den skal placeres på en guldblok. Okay, så hvor er der sådan en? Der er sådan en dernede. Der er allerede en foran. Og så skal vi svæve derned. Det er fedt. Go up. Nå. Aha, guldblok deroppe. Okay, så vi skal sikkert bruge den her go up til at flyve hen til guldblokken. Oho, flyve. Vær klar til at trykke på space. Det er overhovedet ikke nok. Nu står jeg her. Det var jo ikke lige... Nå, for den torch derhen. Aha. Så vil jeg sige, det var ikke lige det, jeg søgte. Okay, jeg huskede forkert. Jeg huskede det som om, at der var en stige på bagsiden, jeg klatrede op til at starte med. Det var der ikke. Okay. Jamen, hvor skal jeg så hen? Så må det næsten være, at jeg skal flyve derfra og derhen, ikke? Det tænker jeg, for jeg tror ikke, jeg kan komme hele vejen herfra og derhen. Der tror jeg, der er for langt. Så se nu. Ikke gør sådan der. Men gør sådan her. Så flyve hele vejen. Ja, okay, vi kommer... Okay, der er rigeligt med tid til at komme hele vejen derhen, jo. Okay, jeg troede, det var sådan noget med, at man lige skulle med nød og næppe. Kom hele vejen derhen, men det kunne godt. Så her har vi nederkop. Spam klik, så den ikke rammer mig. Jeg skader den dog intet. Men I kan bare smadre den ud over, måske. Ne. Den død. Hvad er det? Har jeg reddet det hele? Jeg er på fornemmelsen, at der er flere edderkopper. Okay, der er mange flere edderkopper. Så hele jorden er åbenbart bare fyldt med edderkopper. Jeg troede, det var sådan noget med, at det kom der lige var deroppe, ligesom med potions der. Men hele jorden virker fyldt med dem. Jeg prøver lige at tage mig god tid til at ramme dem, så jeg rent faktisk lige skader noget i stedet for det andet der. Jeg skal bare huske at gå baglæns. Det er reglen med edderkopper. Enten gå baglæns, eller også stå et sted, hvor der ikke rigtig kan ramme dig. Se, det der er irriterende, ikke? Er du sød at komme herned? Jeg kan ikke komme op i det hjørne efter dig. Den er jo... Det er jo træls. Jeg tror ikke engang, hvis jeg står nede foran den, at den kommer hen til mig. Den her over kan jeg godt komme op til, fordi det er fint nok. Den er bare heroppe. Men den anden... Jeg siger ikke, at det er tredje gang, vi skal kalde på Game Mode Fien. Men det er... Altså, er du sød at komme herned? Nej. Okay. Jeg skulle lige til at sige, det var ikke det, jeg ønskede. Den hoppede heldigvis bare ned og døde. Super. Jamen, de er alle sammen døde, og jeg fik en knap, og den kan jeg placeres på en lapis block. Whoopty. Level nummer 4. En command block. Vi har en dispenser, dropper. Vi har en repeater, masse redstone, piston, daylight sensor, redstone torch og en masse brick. Og så har vi et bog. Så. Arrive to the redstone torch er det eneste, vi skal her. Okay. Et eller andet siger mig dog, at det bliver svært, for den er ret højt oppe, ikke? Vi har redstone, og der sker ikke noget specielt, når jeg står på det her. Jeg tænker, at vi starter ved starten af. Det er sikkert henne ved... Dropperen, der er flyvende redstone lige der. Ja, okay. Og ellers så har vi døren. Nå, okay, der er en knap over døren. Snedigt. Så kan vi komme ind. Taps. Okay, så vi har en... Nå, skal vi klikke her? Ah, okay, så skal vi gå og klikke for at få signalet videre herinde i midten, hvor vi sikkert skal op. Okay, det er snedigt. Så der vi gør sådan her. Klik. Og klik. Og klik. Og stå ind i midten. Vent lige, der er også en knap der. Nej. Jeg... 1, 2, 3. Jeg er så irriterende, når man ikke når at klikke på knappen. Forsøg nummer 2.
Okay, denne gang klikker jeg. Sådan der. Boom. Hele vejen op. Levitation. Ud siden. Alt er good. Okay. Så er vi inde i pisten, må det være, ikke? Jo. Inde i pisten. Og vi kan stadig flyve. Vi har stadig vinger på. Når vi har ikke vinger på mere. Vi kan ikke flyve. Det er løgn, det jeg siger. Vi skal ned den der, kan jeg mærke. Ned i potten. Ja, tak. Og op. Og ned. Og ny knap. Flying. Pig. Okay. Det vil jeg gerne. Ja, ja. Skal jeg blive siddende? Jeg bliver siddende. Sådan der. Og så er vi henne ved... Det må være dispenseren, vi er ved nu. Og hvis vi bliver skudt ud af den. Det vil være fedt. Det er næsten mit største ønske. En ting er at ride på en gris, men at blive... Nå, ja, okay. Okay, det er lidt det samme som før. Men stadig skudt ud af dispenseren. Ja, tak. Og så er vi hen på daylight-sensoren. Okay, så jeg tror måske, vi skal hoppe på det her redstone. For der er en til redstone lige der. Og der er et stykke der. Ja, okay, der er også redstone her. Okay, stedet. Og denne gang, der skal vi altså ikke lige falde ned, fordi her kan jeg ikke bruge vingerne mere. Så da jeg falder ned, så er jeg rimelig død. Okay, heldigvis ikke det sværeste parkour i hele verden. Skal jeg lade være med at sige det der, fordi det ender bare med at dø på et eller andet tidspunkt, og så er det, så græder jeg. Okay, jeg tror ikke, jeg skal derned endnu. Jo, det kan godt være, skal det måske. Lad os prøve at gå ned. Jo, der er en knap hernede. Haha. Ja, jeg dropper den lige nu. Jeg tror ikke, der skete noget. Jo, der er en gris mere. Nå, så skal jeg måske bare hoppe på den på et tidspunkt. Jeg nåede ikke at hoppe på grisen. Og jeg er lige ved at dø der. Okay, kan jeg... Nej, jeg kan ikke hoppe på den her. Okay, så skal jeg... tryk på knappen, og så hop op, og så hop på grisen, og så blive fyret op på breaking up. Okay, så gris, knap, hop, sæt dig på grisen, flying pig V3, ja tak. Og i hele vejen op på torsen, det kunne være sgu hoppet af, nej det skulle ikke, sådan. Tryk på labis knappen, så GMC has finished. Og så er der en masse målflag. Sådan, ikke? Ja tak. Vind i, der er en kiste. Kisten. Credits. Det er ham, Mr. Mapmakeren her. I'm sick gamer. Der kan jeg eventuelt gå ind og fortælle ham, at han lige skal fikse sit map, så jeg ikke ødelægger det 3 gange. Eller var det 2 gange? Jeg troede ødelagde det. Nej, det var kun 2 gange. Det med edderkopperne var ikke, der ødelagde det ikke. Der troede jeg bare, at jeg ville ødelægge det. Men det ødelagde jeg 3 gange. Nej, jeg tror kun, jeg ødelagde det 2 gange. Sådan. Anyway, jeg håber, at du har nyt at se med på denne video. Det var et fantastisk godt map. Udover lige de 2 fejl der, så er det perfekt. Og man kunne ellers ikke rigtig snyde nogle steder, fordi han havde jo lavet knapperne sådan, at man ikke bare kunne placere dem på en blok videre hen. At man kun kunne placere dem på guld og lapis. Og det var ret smart lavet, at man ikke kunne snyde der. Og det var rigtig sjovt der med, at det ikke bare var parkour fra A til B. Det kan også være meget hyggeligt. Men at der rent faktisk er nogle andre ting, man skal. Og de flyvende grise. Kæmpe fan. Hvis du også var kæmpe fan, så må du meget gerne fyre den her video like. Og subscribe til mig. Og da også til mapmakeren. Hvis der er, han laver nogle maps i fremtiden. Så kan du være den første, der får besked. Hvis der er, at du er inde på hans kanal. Jeg skal også lige være lidt hurtigere næste gang. Så jeg ikke kommer ud en uge senere end alle andre. Der bare allerede har holdt fest med det her map. Men tusind tak, fordi du så med. Kan du have det rigtig godt indtil, så kan vi ses. Farvel.